Miljøminister Ida Auken udelukker nu foreningen Bæredygtigt Landbrug fra et topmøde i landbruget, fordi foreningens formand har trodset loven. Jamen, så synes jeg ikke, at han skal deltage i et møde om, hvordan den næste lov skal se ud. Så mener jeg egentlig, at man har diskvalificeret sig selv. Flemming Fuglede pløjede her til formiddag i protest sin mark helt ud til kanten af et vandløb, og det er forbudt ifølge den randzonelov, der trådte i kraft i lørdags. Derfor er foreningen nu blevet bedt om at blive væk fra topmødet i morgen. Jeg havde ikke forestillet mig en opførsel så barnlig fra vores miljøministers side. Jeg havde set frem til, at vi kunne få vores fakta frem.